I dag laver jeg en 3 km ud, 3 km hjem tur, fordi jeg er taget op ved, Værhøj, op ved Ordrup på Vestjylland, hvor der kan være der er nogle ret heftige bakker. Og jeg har slet ikke løbet bakker, og da jeg jo lige skal passe lidt på mit knæ, så har jeg tænkt mig at prøve at holde mig på det flade. Også fordi det er lidt svært at løbe det der marathon. Jeg kan stadigvæk ikke finde ud af at udtale det. Når man skal løbe på bakker, for så skal man ned og gå. Og nu er jeg bare så glad for, at jeg får lov til at løbe, så vil jeg altså også have lov til at løbe. Så måske filmer jeg på turen, måske gør jeg ikke. Det er så spændende, at det jo heller ikke at høre mig pruste og stønne, tænker jeg. Det er simpelthen så flot, men det er simpelthen så umuligt at holde en puls, når jeg stopper lige op. Prøv lige at se, hvor flot det er. Det er simpelthen så svært at holde en puls, når man hele tiden skal løbe op og ned ad bakker. Det er sådan noget kuperet noget, så det er op ad bakke, ned ad bakke, op ad bakke. Ja, det er jo sjovt, det der med at løbe ud og hjem, fordi det er min bil, der holder der. Og nu dårligt filmet bag et træ, men den var altså 500 meter, tror jeg det er. Så nu er jeg bare lidt forbi. Jamen, så har jeg en bil. Jeg prøver lige at se en flot solnedgang. Så fik jeg fundet tilbage til min bil. Det er en fantastisk tur. Det er slædehundekoldt. Jeg tror, det er 2-3 graders frost. Og så havde jeg modvind tilbage, så det var lidt køligt. Og så er det jo selvfølgelig, som jeg sagde tidligere på turen, mega svært at skal holde pulsen imellem de der 123-133, som jeg skal, når jeg løber. Men det gik lidt nemmere på vej tilbage, synes jeg. Det er som om, når kroppen er varmet op, så er det lettere at styre pulsen. På de sådan store bakker, der er. Jeg tror nok, det hedder Værhøj Trail, som er her. Jeg kan ikke huske, om det er 1 eller 2 gange om året. Det skulle være fantastisk. Desværre så er jeg ikke så god til at løbe trail. Jeg får overtrænet hver gang jeg prøver. Det er min store drøm. I får lige lidt solnedgang i baggrunden. Og så vil jeg da også sige tak til jer, der har kigget med. Og som nævnt i min første video, så er jeg i gang med at lave en grundtræning til, at jeg vil træne op til et maraton. Og I er velkommen til at stille spørgsmål, hvis det er. Lige nu, der løber jeg 6 km per gang efter den der marathon, altså hvor man tager 180 og trækker sin alder fra, og så -5 plus 5 i puls, sådan dybest set. Men man kan også lave en bedre udregning, men det passer vist meget godt på mig. Det vil sige, at man løber sådan cirka 1,5-2 minutter langsommere per kilometer, man normalt gør. Det skal man lige vende sig til, og man er nede at gå. Jeg tror, jeg har gået en 15-20 gange i dag, tror jeg. Så nu vil jeg skynde mig at slukke, for nu kommer der en eller anden veteranbil. Det kommer til at larme. Hej!